Så er vi fremme hos favoritgruppen. Gruppen med Armstrong, og her sidder han. Armstrong, legenden, denne historiske figur. De sagde godt nok, at han aldrig ville komme tilbage, men det gjorde han i sandhed. Og så er det store spørgsmål. Vil han alene afsted i dag? Sidst havde han to mand med sig. Vi får se. Spil på fodbold, håndbold og cykelbold på Oddset.